Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise mit værelse, og jeg laver en video for første gang. Og jeg hedder Felix Foss Ries. Ja, og lad os bare komme i gang. Her har vi mit skrivebord. Og noget rod, det har vi også. Og min seng, den sover i om natten. Og noget lys, hvis nu jeg vågner om natten. Og her har vi så mit tøj. Og her har vi mit klaver. Jeg er god. Eller det kan være, at jeg der ser med er det. Og her har jeg mit køkken, legetøjskøkken, som jeg leger med nogle gange. Og så har vi også mit gulv. Ja, det har jeg nok set, men... og en guitar, som jeg... bruger nogle gange ikke særlig meget. Ja. Og det var bare det, som jeg vil vise. Så jeg håber, I kunne lide den. Så smid da lige et like, hvis I synes, den var god. Og skriv i kommentaren, hvis jeg skal lave en anden video, eller hvad den skal være med. Og hvad jeg skal lave. Så det var bare det for den video. Hej hej.